Hejsa og velkommen til en ny video her på kanalen. Den her video, den er meget simpel. Vi har Facebook heroppe, og det er sådan set bare for at reklamere for, at jeg har rent faktisk en Facebook-side. PT er der ikke rigtig nogen, der følger den. En fan-side, eller hvad man nu skal kalde den. Så hernede i feltet, så kommer der til at være en lille link til den her Facebook-side. Og lige pt. Der er linket lidt åndssvagt, fordi at jeg netop ikke har ret mange derinde. Jeg tror man skal have cirka 25 følgere, før at man kan lave et flot link, som der er nemt at huske og folk hurtigt kan komme ind på. Så derfor så har jeg brug for din hjælp til at gå ind på min Facebook-side, synes godt om den, og så vil du også derigennem få en lille Facebook, ind på din Facebook-væg, der vil simpelthen komme et opslag fra min side af, hver eneste gang der kommer en ny video ud. Så på den måde så er der også mulighed for at se mine videoer, også selvom at YouTubes nogle gange dårlige system med at fortælle om videoer det ikke fungerer, så får du i hvert fald over Facebook. Så jeg håber meget på at se jer derinde. Der kommer også en gang imellem lidt beskeder, hvis du har nogle problemer med upload eller et eller andet, så at I er opdateret med eventuelle ændringer eller fejl eller hvad det nu kan være. Så jeg håber på at se derinde, og I er meget velkommen til at stille spørgsmål inde på den side også, og så vil jeg prøve at svare på dem i en anden video. Så men jeg håber I vil tjekke linket hernede under og gå ind og synes godt om min side. Mange tak.